Goddag, mit navn er Sten Hillebrandt. Jeg er professor på Institut for Ledelse, Handelshøjskolen Aarhus Universitet. Og jeg vil i dag gerne tale om company karma, om virksomheders ansvar for egne handlinger. Verden bliver stadig mindre, og verden undergår drastiske forandringer. Lad mig fremhæve tre områder. For det første, opkomsten af en global økonomi. Udviklingen af netværkssamfundet, der manifesterer sig som, hvad vi kunne kalde, en række relationelle ændringer i verden. Og for det tredje, udviklingen af en ny bevidsthed, der kan ses som en kulturel og spirituel forandring i verden. Disse tre typer af forandringer har ført til en uhørt økonomisk rigdom i verden, men også en økonomisk rigdom, der er ekstremt skævt fordelt. Den har også ført til en tydeliggørelse af, hvad jeg vil kalde tre former for fattigdom i verden. For det første, en økonomisk fattigdom. For det andet, en sociokulturel fattigdom, der kommer til udtryk som tab i indre værdier i et materielt domineret samfund og kultur. Og for det tredje, en spirituel fattigdom, der opleves som tab af menneskers oplevelse af forbundethed med og fælles forståelse af menneskeheden. Begrebet karma handler blandt andet om vores forestillinger om årsager og virkninger. Du høster, som du sår, siger vi. Det, du gør, kommer tilbage til dig selv. Man har et ansvar for det, man gør. Smil til verden, og verden smiler til dig. Opfør dig ordentligt. Bag disse formuleringer ligger en forestilling om, at vi står over for et krav om, at virksomheder skal til at agere anderledes i en verden, hvor ansvaret for den økonomiske, politiske og teknologiske udvikling i stadig højere grad ligger både hos erhvervsvirksomheder og offentlige virksomheder af mange slags og hos vores politikere. Man kan argumentere for, at virksomheder har tre slags ansvar. For det første et ansvar for selve virksomheden, for selve det system og den struktur, som virksomheden er. For det andet har virksomheden et ansvar for det, virksomheden består af, og det vil primært sige mennesker. Og for det tredje har virksomheden et ansvar for de omgivelser, som virksomheden er en del af. For disse tre former for ansvar, for varetagelsen af disse tre former for ansvar, gives der ikke simple formler. Varetagelsen af disse tre former for ansvar er en stadig balancering, der i virkeligheden indebærer, at vi må lytte både til vores hjerner og vores hjerter. Den amerikanske forfatter Joseph Blackton taler i sin bog Profit for Life om et begreb, han kalder Living Asset Stewardship, ledelse af levende aktiver, som han ser som kernen i en fremvoksende ny teori om ledelse. Profit, liv og natur hænger sammen, er i virkeligheden hinandens forudsætninger. Det er det, vi skal lære. I det virksomheds- og samfundsøkonomiske regnskab er alt materielt omsat til kroner og øre. Men livet måles ikke. De levende aktiver forudsættes blot at være til stede. Rent vand, ren luft, mennesker, træ, dyr, økosystemer. Alt dette er forudsætninger for virksomheders og samfunds eksistens og udvikling. Men der er ingen levende aktiver i virksomheders og samfunds regnskaber.
Vækst i produktion og forbrug belønnes. Vækst i liv og livskvalitet belønnes ikke. Hvis vi ikke vækster, så dør vi, sagde en dansk virksomhedsleder for nogle tid siden. Han har muligvis ret. På kort sigt. Men på lidt længere sigt forholder det sig muligvis sådan, at hvis vi tilstræber maksimal materiel vækst på måder og områder, som det sker i dag, så dør vi også. Og vi dør, fordi denne ensidige fokusering på den materielle vækst sker på bekostning af liv. Der skal være balance. Vækst skal respektere liv, og vejen hertil går gennem ændrede holdninger og ændrede tanker hos mennesker, hos ledere.